Hobro IK og DS-gruppen. Et loyalt samarbejde, som har stået på i mere end 25 år, længere end jeg har eksisteret. Det er et samarbejde, der har været altafgørende for Hobros udvikling gennem længere tid og de seneste 25 år. 25 år med DS-gruppen, med langt de fleste som hovedpartner. Det vil vi sætte fokus på i denne video, og den store og flotte milepæl det er. Samarbejdet med Hobro IK, som vi nu har haft igennem rigtig mange år, betyder en hel del for DS. Vi har rigtig mange medarbejdere, der er glade for det. Vi er glade for den indflydelse, vi har haft på lokalsamfundet og opnået den kendskabsgrad til virksomheden, som vi faktisk havde håbet på dengang, hvor sponsoratet blev indgik i efteråret 2000. Jeg er nødt til at skynde mig og give roserne videre til vores stifter og grundlægger Svend Møller Hansen, der dengang har lavet aftalen med Hobro IK, og som sædvanligt har han været forud for sin tid og har kunne se noget omkring værdien i den slags ting her, end så mange andre har kunnet. Så det skyldes i høj grad hans mangeårige arbejde og virke med Hobro IK, som vi står her og høster roserne af i dag, 25 år senere. Første gang vi som spillere bliver bevidst om, at DS-gruppen kunne flytte noget, det er egentlig til den pokalkamp, hvor vi møder OB. Og vi kan jo sådan set ikke få lov til at spille hjemme, vi kan nok heller ikke få lov til at spille en kamp, hvor man kan sige, ja, vi skal i hvert fald gøre et eller andet for at kan spille den i nogle timer, hvor vi kan få fri, for vi var jo alle sammen i skole, eller hvad det var dengang, så langt fra et fuldtidssetup. Og der kan man sige, Boys ihærdighed sammen med Svends stædighed sørgede jo for, at kampen blev afviklet på DS Arena. Hobro var ikke blevet det eventyr, som det blev uden Quincy, og der er også ved Svend og DS' hjælp, og det tror jeg egentlig bare, jeg vil sige tusind tak for. Coming to Hobro, number one, it wouldn't have been possible without the financial backing. So I have to say that if the money wasn't there, it wasn't really an option at that point in my career. So very grateful for DS, Sven himself as well. Not your typical rich investor that is quite down to earth. Pretty cool guy. I just think it's amazing that the club has had someone behind him and given him a nice stepping stone to go at the future and produce a lot of young players now. So I've only been a couple of times to the main office there, but yeah, we could do what we want, walk in any room, anytime. He was pretty chilled, and I think that relationship was Hobro's main value, and I think it still is. That this is such a humanistic value to relationships with each other, and again, it's a small community, so everyone knows each other, but they do care and respect the club. So I just want to wish Sven and DS Group more success, and yeah, for myself as well, thank you for having given me the experience and memories for the rest of my life. I de senere år, der har vores partnerskab og sponsorat i Hobro IK jo haft et stort fokus omkring unges mentale sundhed og trivsel. Og det er fordi, vi deler nogle stærke fælles værdier omkring det her med at være rummelig og også kunne træne og være aktiv i et trygt miljø. Og det er jo nogle af de ting, hvor vi kan se, at vi minder meget om hinanden, og det er der, vi kan styrke hinanden og hjælpe hinanden i den rigtige retning. Derfor skabte vi også her for nylig et rigtig godt trekløversamarbejde med Headspace og Hobro IK sammen med DS-gruppen, hvor vi har lavet forskellige træninger for vores trænere og medarbejdere, faktisk i de samme kursusfaciliteter, hvor vi egentlig har styrket hinanden lige netop på det her punkt med at finde ud af, hvornår har vi nogle unge mennesker i vores organisation eller i vores klub, som trænger til en at tale med. Og det er sådan noget, som Headspace eventuelt kan gå ind og hjælpe med i sådan en sammenhæng her. Og det er der, vi kan se, at vores partnerskab det virkelig bærer frugt, når det handler om det her med menneskelighed og unges mentale sundhed og trivsel. 25 år med mange fantastiske oplevelser sammen. Mange op- og nedture, men det, der står allerstærkest, det er det samarbejde og fællesskab, der er mellem DS-gruppen og Hobro IK. Dette vil vi gerne markere til kampen mod OB
hvor vi spiller i orange trøjer på hjemmebane den 14. marts. Tak for tilliden, og tak for det stærke samarbejde, der altid har været. Det sætter vi stor pris på, også i spillertruppen. Tak til DS.